Mit råd til en ung skuespiller, det er, at du bliver nødt til at starte med at elske dig selv. Det vil jeg ønske, at jeg gjorde, da jeg var en ung skuespiller på teaterskolen. Jeg brugte alt for meget tid på, og jeg kunne ikke lide den måde, jeg gik på, den måde, jeg talte på, den måde, jeg var på, hvad mit udseende var forkert. Jeg skulle ønske, at jeg var alle mulige andre hele tiden. Og i alle de karakterer, du laver, og i alt det arbejde, du laver, så bliver du nødt til at have en del af dig selv med. Og hvis du ikke elsker dig selv, så kan du heller ikke lave nogle andre karakterer. Så start med dig selv. Find ud af, hvem du er. Find ud af, hvordan du er, når du er sur. Hvordan du er, når du er ked af det. Hvordan du er, når du er glad. Og brug det i dit arbejde. Og elsk den måde, du ser ud på. Om du har lang næse, eller kort næse, eller sjov tætter, eller skæve øjne, eller taler lidt smule norsk, eller hvad ved jeg. Ældste, det er din karakter. Det er det, der gør dig speciel. Og det er det, der kommer til at gøre dig til en fantastisk skuespiller.